Jeg sidder her. Bare her? Nej, her. Okay. Barnaby, jeg vil gerne sidde i midten. Må jeg? Okay. Merci, Barnaby. Très gentil. Nå, børn. Jeg har et spørgsmål til jer. Hvordan føles det, når nogen er flink mod en? Da Barnaby byttede plads, så jeg kunne sidde i midten, føltes det som en stor krammer inde i hjertet. But jeg bliver glad af at være flink over for min far, som når jeg hjælper ham med opvasken. Klar, opvasken op, op, op. Findes der andre måder at være flink på? Jeg kan godt lide at give krammer. Kram! Barnaby, jeg blev forskrækket! Men ikke skræmme kram, vel? Nå ja, ikke skræmme kram. Jeg er sulten. Jeg elsker din ikke skræmme kram, Barnaby. Vil du have et nu? Yeah! Jeg har en muffin med blåbær. Tak, Elodie. Ja, tak, Elodie. Venlighed kan føles mod.